Eventyret af Sofus Clausen Et sted i det grønne skovtelt fandt jeg den skønne slumrende, henstragt i græsset til bruset af skumrende grene fra alle sider, der bølgede ud og ind. De øverste blade rødmede endnu af solens skin. I skovens grønne silketelt, hvor alle vægge røres bevæget af festlige pauker, som kun i drømme høres. Der fandt jeg den underfulde, hvor hun var slumret ind. Hvis velløst blev mig heldig ved fagret egen sind. Det svejede fra alle grene, det viskede fra alle steder. Der fyldte en eventyrbrise hver fold i hendes klæder. Kom hun fra himmelvælvet eller fra havsens bund? Lå dog i tryggeste blund på jorden hvor blomsterne skælvede. Kom hun fra sødybets lysvildt og spraglede hal, der hvor al dejligheds moder blev født af en muslingeskal, eller fra æderens kyst, fra den frydfyldte lund, og gik jeg i himmerige skove. Hun var mit fund. En drøm har kysset mit hjerte, og levede jeg hundrede år. Jeg husker de øjenlåge. Jeg husker det bølgende hår. Og disse fine kinder, hvis farve i søvnen ved. Og læben, som let sig åbnede, så rød og dog så bleg. Men allermest, jeg mindes det nu, da hun vågnede stille. Vågnede som dagen til lyset. En skønt, det var blevet sille og så mig sidde bøjet i græsset ved hendes fod og så mig ind i øjet, og syntes at blive mig god, og sænkede lovene af som blindet af søvnens tvang, og rakte mig sine læber, de tavse, en eneste gang.